Husk altid på at like alle mine film ude på YouTube, og jeg vil blive rigtig glad. Hvis I liker alle mine film ude på YouTube, så vil jeg blive meget glad. Lige med det samme, når I får tid til det. Så det er bare om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I også det. Andreas Schilling viste topform ved World Cup i Zealand. Danskeren sluttede på en anden plads efter Sydafrikas Richard Murray. Et fremragende resultat og første podieplads i år for Andreas Schilling, der jagter. Og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med det samme. Så det er bare om at komme i gang med at få like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Ja, vi lægger ud med nogle smukke farver, som viste sig hele aften. Det er ikke så tit, vi ser nordlys her på de her kanter, men en solstorm forleden sendte elektrisk ladede partikler til Danmark, eller til Nord-Europa, og det gav sig det her syn, som nogen kunne se i aften. Der var opklaring sydfra, og det nåede op sådan cirka halvvejs i landet her ved Nordsjælland, og det er ganske smukt. Men skyerne var ikke helt så solrigt, som nogen kunne have ønsket, man kunne have ønsket. Varmt har det dog været her sydfra, men der er mere regn hernede sydfra, og det kommer også op til... Nej, ikke lorteregn igen. I de kommende dage, vi skal faktisk se mere kølig luft vest fra tirsdag og onsdag, og så begynder temperaturen absolut at falde. Så natten igennem her... Nej, det gider vi ikke. Der kommer nogle enkelte togbanker, men ud på... Og måske sidst på natten, så kommer regnen frem hernede fra sydvest, og det er så et regnvejr, som driver op over den vestlige...